Jeg vil gerne snakke om sætning 2, som er et bevis for et andengrads polynomiums rødder. Et andengrads polynomiums rødder, det er jo der, hvor parablen skærer x-aksen. Og rødderne de findes ved formlen x lige med minus b plus minus kvadratrunde d divideret med 2a. Funktionen, som vi arbejder med, er jo funktionen for et andengrads polynomium, altså f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Rødderne er der, når fx er lige med 0. Det vil sige, hvis man har en rod, kan man sætte den ind som x og løse stykket, så det bliver 0. Og når jeg skal bevise det her, så er det lige netop det, jeg skal bruge. Men først skal jeg lige huske, at når vi har et andengrads polynomium, så må a ikke være lige med 0, så er det jo ikke et andengrads polynomium. Og jeg skal huske, at d, diskriminanten, den er lige med b i anden minus 4ac. Og for at få mit stykke, som jeg skal bruge, altså funktionen af x er lige med 0, ja, så skriver jeg det lige op. ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det er jo så det, jeg skal regne på. Så det vil jeg bare begynde med. Det første, jeg gør, det er at gange 4a ind i mit stykke, således at jeg får 4a gange med ax i anden plus bx plus c er lige med 4a gange 0. Og hvis jeg lige ganger 4a ind i parentesen, så får jeg 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac lige med 0, da 4a gange 0 jo giver 0. Det næste jeg gør, det er så at lægge b til på b i anden til på begge sider af lighedstegnet. Så bliver mit stykke altså 4a i anden x i anden. For nemhedens skyld senere, så lægger jeg lige b i anden til her. Og så bliver det naturligvis plus 4abx plus 4ac lige med b i anden. Det skal også lægges til på højre side. Og når jeg så har det her stykke, så grunden til at lade b i anden til herinde i midten, det er, at jeg kan tage de 3 første led her. Og så kan jeg faktisk forkorte dem til 2ax plus b i anden ved hjælp af kvadratsætningerne. Så hvis jeg starter med at have det her udtryk 2ax plus b i anden, så kan jeg udvide det ved at sige 2ax opløftet i anden plus b i anden plus det dobbelte produkt, som man jo skal bruge ved den her beregning. Så det vil sige 2 gange 2ax gange b. Og så kan jeg så regne det stykke videre ved at sige 2 i anden, det giver naturligvis 4, a i anden, x i anden, plus b i anden, plus 2 gange 2, altså 4, axb, som jeg så lige kalder abx, fordi så kan vi jo se, at det her stykke er nøjagtigt magen til de 3 første led heroppe, altså kan de kaldes 2ax plus b i anden. Så det er vores stykke nu. 2ax plus b i anden. Og nu er det vigtigt, at vi lige husker at lægge 4ac til,
som jo står heroppe. Det må man endelig ikke glemme. Og det bliver naturligvis lige med b i anden. Sådan der. Det vi så skal nu er vi nemlig snart færdige, det er at isolere x. Og det første vi gør, det er at trække 4ac fra. De hedder naturligvis plus heroppe. Så det første vi gør, det er at trække dem fra. Der kommer altså til at stå 2ax plus b i anden lige med b i anden minus 4ac. Og det jeg sagde i starten var jo, at d det er lige med b i anden minus 4ac. Som man kan se, har vi altså udtrykket for d her. Derfor kan vi nu kalde vores stykke for 2ax plus b i anden lige med d. Så det forkortede en lille smule. Næste trin, det er så at fjerne potensen på venstre side, og i stedet for at få en kvadratrod på højre side. Det er jo den regel, man kan bruge. Så vores stykke kommer til at hedde 2ax plus b lige med kvadratroden af d. Og fordi en kvadratrod den altid har to resultater, et positivt og et negativt, så skal vi lige kalde den plus minus kvadratroden af d. Så er vi nået til at trække b fra på begge sider nu. Så får vi 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Og så mangler vi kun at dividere med 2a på begge sider. På venstre side kommer der altså til at stå x lige med minus b plus minus kvadratroden af d over 2a. Ja, så er det jo sådan set klaret. Ud fra vores funktion f af x lige med 0, der har vi fået formlen for rødderne til andengradspolynomium, og det var jo sådan set det, vi skulle bevise. Nu vil jeg lige fortælle, hvad det siger om vores rødder, det her. Fordi vi kan jo se, at vi kender jo reglerne for et andengradspolynomiums rødder, som er, at hvis d er større end 0, så er der 2 rødder. Og det kan vi se, det gælder her, for hvis d er større end 0, så er det en almindelig kvadratrod, man skal finde. Altså det er bare at finde kvadratroden af et tal, og det giver, som sagt, 2 løsninger. Sådan der. Hvis d er lig med 0, så ved vi, at der er en rod. Og det kan vi også se her, for hvis d er lig med 0, så kommer stykket simpelthen bare til at hedde minus b divideret med 2a, og det har jo kun én løsning. Hvis d så er mindre end 0, så skal der være 0 rødder. Og det kan vi se, at det er også rigtigt. For hvis der ikke er nogen rødder, eller hvis der ikke er noget d, det var ikke det, jeg skulle sige. Hvis det er negativt, så kan man ikke finde kvadraten af det, man kan ikke finde kvadraten af et negativt tal, og altså kan stykket ikke løses. Så det var det. Det var beviset for et andengradspolynomiums rødder.